Øvelsen, der er et mig, der er et dig. Adskillelsen den kommer ned fra tidlig barndom omkring eksistensen. Og det handler om, at når man trapper ned i gulvet, først prøver man med det ene ben, så prøver man med det andet ben, at man så tramper ned og laver en rank bevægelse, så man ligesom kan mærke sig selv. Det vil sige, at jeg tramper ned. Jeg skal nok vise det fra siden af. Og så skulle gerne mærke, få plantet et stød op igennem rygsøjlen og hele vejen op i hovedet. Man laver sådan en rank bevægelse, når man tramper ned. Bøjer lidt i det andet ben, det vil sige sådan der. Jeg prøver at vise det fra siden. Og jeg kan i hvert fald mærke op igennem rygsøjlen, at der sker noget der. Træk vejret stille og roligt. Og så prøv at gå ind i fornemmelsen af, at der er et mig, og der er et dig. Man prøver igen. Der er et mig,